Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Myre. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Bære. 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 Mus. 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 Løve. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Myre. Myre. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Bære. Bære. Mus. Mus. Løve. Løve. Rev. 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 Cat. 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 Kanin. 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 Frø. Frø. Frø.
frø. Hest. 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 Vred. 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 Hun. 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 Sue. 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 Ur. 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 Dør. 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 Rev. Rev. Kat. Kat. Kanin. Kanin. Frø. Frø. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Sue. Sue. Ur. Ur. Dør. Dør. Klasseværelse. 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 Stol. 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 Etage. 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 Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Studerende. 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 Krit. Krit.
Kajit. Kajit. Blomst. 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 Lehm. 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 Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. Stol. Etage. Etage. Lektie. Lektie. Bestil. Bestil. Ven. Ven. Studerende. Studerende. Kridt. Kridt. Blomst. Blomst. Lehm. Lehm. Hånd. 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 Ansigt. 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 Øer. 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 Oi. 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 Nisse. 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 Mon. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Kylling. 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 Hånd. Hånd. Ansigt. Ansigt. Ører.
Øer. Øj. Øj. Næse. Næse. Mund. Mund. Fod. Fod. Hals. Hals. Mad. Mad. Kylling. Kylling. Fisk. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Æg. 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 Kartoffel. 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 Slik. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Undskyld. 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 Fisk. Fisk. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Æg. Æg. Kartoffel. Kartoffel. Slik. Slik. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Undskyld. Undskyld.
Brun. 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 Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Se. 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 Fortælle. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Komme. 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 Stå. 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 Hjælp. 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 Brun. Brun. Vær godt. Vær godt. Se. Se. Fortælle. Fortælle. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. Stå. Hjælp. Hjælp. Sige. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Efterår. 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 Sæd. Sæd. Sæd.
sæde. Opkald. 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 Sted. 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 Blæve. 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 Tå. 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 Ben. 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 Bæ. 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 Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Sæde. Sæde. Opkald. Opkald. Sted. Sted. Blæve. Blæve. Tå. Tå. Ben. Ben. Bæ. Bæ. Terninger. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Koge. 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 Løb. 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 Spille. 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 Skære. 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 Skrig. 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 Takke. Takke.
Takke. Takke. Have på. Have på. Have på. Have på. Vente. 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 Terninger. Terninger. Vil have. Vil have. Koge. Koge. Løb. Løb. Spille. Spille. Skære. Skære. Skrig. Skrig. Takke. Takke. Have på. Have på. Vente. Vente. Fangst. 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 Overskyet. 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 Dans. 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 Vask. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Via. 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 Tegne. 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 Svømme. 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 Efter. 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 Ned. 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 Fangst. Fangst. Overskyet. Overskyet. Dans.
dans, vask, vask, hold op, hold op, vær, vær. Tegne, tegne, svømme, svømme, efter, efter, ned, ned. Vær. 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 Dø. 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 Flyve, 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 lilla, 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 lilla. Ved, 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 tidlig, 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 tidlig. Bene, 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 ud, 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 ud. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve, flyve, lilla, lilla, ved, ved, tidlig, tidlig. Bene, bene, ud, ud, på, på, synes godt om, synes godt om.
Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Stor. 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 Tør. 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 Fuld. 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 Godt. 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 Igen. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Snavset. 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 Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold. Stor. Stor. Tør. Tør. Fuld. Fuld. Godt. Godt. Igen. Igen. Til stede. Til stede. Snavset. Snavset. Lille. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Purdy. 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 Dårlig. Dårlig. Dårlig.
Dårlig. Alene. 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 Nu. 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 Sød. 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 Kort. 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 Høj. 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 Lille. Lille. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. Hurtig. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. Nu. Sød. Sød. Kort. Kort. Høj. Høj. Bliv. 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 Hårdt. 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 Lang. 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 Langsom. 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 Gul. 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 Færdig. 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 Hed. Hed.
Hid. Hid. Gammel. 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 Grøn. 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 Bliv. Bliv. Hårdt. Hårdt. Lang. Lang. Langsom. Langsom. Gul. Gul. Færdig. Færdig. Hid. Hid. Gammel. Gammel. Grøn. Grøn. Sort. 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 Grå. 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 Blå. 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 Dyr. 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 Bryst. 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 Elefant. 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 Slange. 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 Delfin. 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 Sort. Sort. Grå. Grå. Blå.
blå, dyr, dyr, ged, ged, bryst, bryst, elefant, elefant, slange, slange, delfin, delfin, våd, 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 lav, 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 skulder, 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 tand, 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 knæ, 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 albue, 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 to, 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 tommelfinger, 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 tilbage, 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 mave, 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 våd, våd, lav, lav, skulder, skulder, tand, tand, knæ, knæ, albue, albue, to, to, tommelfinger, tommelfinger, tilbage, tilbage, mave, mave,
læge, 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 amme, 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 amme. Politimand, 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 politimand. Bund, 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 bund. Familie, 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 farfar, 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 farfar. Bedstemor, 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 bedstemor. Forældre, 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 forældre. Mor, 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 for, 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 for. Læge, læge, amme, amme, politimand, politimand, bund, bund. Familie, familie, farfar, farfar, bedstemor, bedstemor, forældre, forældre. Mor, mor, for, for, onkel, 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 onkel. Tante, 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 søn, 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 søn. Datter, datter, datter,
Datter. Notesbog. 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 Penalhus. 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 Taske. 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 Saks. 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 Blyant. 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 Viskelæder. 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 Onkel. Onkel. Tante. Tante. Søn. Søn. Datter. Datter. Notesbog. Notesbog. Penalhus. Penalhus. Taske. Taske. Saks. Saks. Blyant. Blyant. Viskelæder. Viskelæder. Lineal. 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 Lim. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Plade. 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 Gaffel. Gaffel.
Gaffel. Gaffel. Kniv. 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 Grøntsag. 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 Lineal. Lineal. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Plade. Plade. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Grøntsag. Grøntsag. Peber. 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 Svinekød. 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 Tøj. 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 Stoler. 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 Nederdel. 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 Jakke. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Dyrt. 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 Fodbold. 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 Peber. Peber. Svinekød. Svinekød. Tøj.
tøj, stoler, stoler, nederdel, nederdel, jakke, jakke, bukser, bukser, sko, sko, dyrt, dyrt, fodbold, fodbold, cykel, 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 sport, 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 punkt, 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 spørg, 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 spørg. Læs, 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 prøve, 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 prøve. Lavermad, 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 forstå, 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 forstå. Skrive, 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 tænke, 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 tænke. Cykel, cykel, sport, sport, punkt, punkt, spørg, spørg. Læs, læs, prøve, prøve, lavermad, lavermad, forstå, forstå. Skrive, skrive, tænke, tænke,
Tale. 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 Fylde. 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 Ros. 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 Ankomme. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Drikke. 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 Underviser. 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 Tælle. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Svar. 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 Tale. Tale. Fylde. Fylde. Ros. Ros. Ankomme. Ankomme. Lave om. Lave om. Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. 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 Afslut. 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 Spise. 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 Hvile. Hvile. Hvile.
Hvile. Betale. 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 Undersøgelse. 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 Bro. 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 Hugge. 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 Få. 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 Finde. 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 Lære. Lære. Afslut. Afslut. Spise. Spise. Hvile. Hvile. Betale. Betale. Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. Bro. Hugge. Hugge. Få. Få. Finde. Finde. Dyrke. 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 Maling. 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 Tage. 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 Håber. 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 Smil. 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 Tur. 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 Skubbe. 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 Følge efter. Følge efter.
Følge efter. Følge efter. Bekymre. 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 Søn. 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 Dyrke. Dyrke. Maling. Maling. Tage. Tage. Håber. Håber. Smil. Smil. Tur. Tur. Skubbe. Skubbe. Følge efter. Følge efter. Bekymre. Bekymre. Søn. Søn. Had. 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 Undskyldning. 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 Trøm. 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 Sælge. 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 Låne. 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 Råbe. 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 Kærlighed. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. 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 Køer. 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 Had. Had. Undskyldning. Undskyldning. Trøm.
Trøm. Sælge. Sælge. Låne. Låne. Råbe. Råbe. Kærlighed. Kærlighed. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. Trække. Køer. Køer. Dræbe. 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 Børste. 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 Pause. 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 Pluk. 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 Kontroller. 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 Passer. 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 Blæsende. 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 Grim. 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 Grine. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Dræbe. Dræbe. Børste. Børste. Pause. Pause. Pluk. Pluk. Kontroller. Kontroller. Passer. Passer. Blæsende. Blæsende. Grim. Grim. Grine. Grine. At vise. At vise.
Blæse. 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 Besøg. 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 Sætte. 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 Sende. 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 Ørn. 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 Sure. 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 Tyk. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Tørsti. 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 Begge. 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 Blæse. Blæse. Besøg. Besøg. Sætte. Sætte. Sende. Sende. Ørn. Ørn. Sure. Sure. Tyk. Tyk. Et kors. Et kors. Tørsti. Tørsti. Begge. Begge. Baglæns. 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 Svag. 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 Rundom. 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 Stærk. Stærk. Stærk.
stærk bag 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 ret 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 sulten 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 røg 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 lige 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 baglæns baglæns svag svag rundom rundom stærk stærk bag bag ret ret sulten sulten røg røg lige lige hul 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 låse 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 store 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 sammen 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 roman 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 før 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 fraværende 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 vund vund
Wohn. Wohn. Sire. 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 Formue. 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 Hul. Hul. Låse. Låse. Store. Store. Sammen. Sammen. Roman. Roman. Før. Før. Fraværende. Fraværende. Grund. Grund. Sejr. Sejr. Formue. Formue. Trin. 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 Pa. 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 Sommerfugl. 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 Tårn. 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 Gifte. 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 Mod. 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 Bro. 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 Skat. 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 I live. I live. I live. I live. Rejse. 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 Trin. Trin. Pa. Pa. Sommerfugl.
Sommerfugl. Tårn. Tårn. Gifte. Gifte. Mod. Mod. Bro. Bro. Skat. Skat. I live. I live. Rejse. Rejse. Vild. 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 Ært. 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 Hemmelighed. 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 Klar. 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 Jage. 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 Ligge. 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 Stolthed. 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 Måltid. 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 Glæde. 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 Chef. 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 Vild. Vild. Ært. Ært. Hemmelighed. Hemmelighed. Klar. Klar. Jage. Jage. Ligge. Ligge. Stolthed. Stolthed. Måltid. Måltid. Glæde. Glæde. Chef. Chef.
besked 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 blod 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 mønt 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 kæmpestor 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 fængsel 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 scene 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 stemme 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 kyst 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 muskel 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 frisk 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 besked besked blod blod mønt mønt kæmpestor kæmpestor fængsel fængsel scene scene stemme stemme kyst kyst muskel muskel frisk frisk helt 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 vagt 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 hukommelse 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 dal dal dal
Dal. Billede. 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 Befrygt. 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 Skov. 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 Eksamen. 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 Fabrik. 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 Kvinde. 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 Helt. Helt. Vagt. Vagt. Hukommelse. Hukommelse. Dal. Dal. Billede. Billede. Befrygt. Befrygt. Skov. Skov. Eksamen. Eksamen. Fabrik. Fabrik. Kvinde. Kvinde. Myg. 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 Indsamle. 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 Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Glente. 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 Knogle. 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 Skal. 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 Hud. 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 Skildpadde. Skildpadde.
Skildpadde. Skildpadde. Modig. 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 Bede. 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 Myg. Myg. Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Glente. Glente. Knogle. Knogle. Skal. Skal. Hud. Hud. Skildpadde. Skildpadde. Modig. Modig. Bede. Bede.